Hej til YouTube. I dag så skal jeg sådan et sted. Jeg skal cykle ud til Løvbakkerne her i Herning. Og hvad det hedder. Og jeg får min gammelcomputer tilbage om en uge. Og hvis I synes det er godt, at jeg laver videoer, så kan I bare like hernede. Skriv i beskrivelsen. Altså, hvis jeg har den gamle YouTube, så er det hernede. Så er det deroppe. Men hvis jeg har den nye, så er det der. Og husk at subscribe. Og I kan også bare skrive, hvis jeg skal lave noget andet. For eksempel et spil. Så ja, det gør jeg bare.